Iværksættere oplever et stort bureaukrati i forhold til skatteregler og papirarbejde. Hvordan skal det løses? Young News.dk har fundet nogle bud på det med Daniel Fabricius og Morten Dahlin. Velkommen til YN Fokus. Folketingskandidat Morten Dahlin er bekymret for den store mængde bureaukrati, der ifølge ham er i forhold til iværksætteri. Han mener, at det er en stor udfordring for iværksætterne. Ja, det er en stor udfordring. Jeg har talt med en del iværksættere, og hvis man ligesom samstemmer det, de siger, så er udfordringen med papirarbejde, bureaukrati, den er ret stor. Altså. Når du når fra at skal have i de nystartede virksomhed medarbejder nummer 5 til nummer 6, så skal den 6. mand stort set kun have med bureaukrati at gøre. Det er en udfordring. Derfor bliver vi nødt til at skære ned på det papirarbejde og bureaukrati, som iværksættere de møder. Fordi dem, der starter nye virksomheder, det er dem, der skaber vækst, udvikling og arbejdspladser. Det er vi brug for mere af, ikke mindre af, og derfor skal vi have mindre papirarbejde og bureaukrati. Formand for iværksætterungdom Daniel Fabricius er helt enig med Morten Dahlin i, at der er udfordringer ved iværksætteri. Han ser blandt andet kulturelle udfordringer og problemstillinger i forhold til iværksætteri i Danmark. Man kan sige, at der er nogle fordringer på nogle problemer på mikroniveau, og så er der noget på lidt større makroniveau. Generelt set i Europa taber vi konkurrenceevnen til Asien, og vi er ikke særlig iværksætterlystne i forhold til asiaterne. Eksempelvis i Danmark er der mange ting helt fra de små bureaukratiske ting, eller fra bureaukratiske ting som skat, eller når man skal indberette moms. Alle de der ting, hvor man bare sidder og tænker, hvorfor er der en afgift på det her, og hvorfor er der afgiften noget andet på mandler med salt eller uden salt, eller ristet eller ikke ristet. Daniel Fabricius synes, at bureaukratiet er voldsomt tungt. Hele bureaukratiet er voldsomt tungt i Danmark, fordi staten ligesom varetager rigtig mange roller og udbyder mange ting, som måske andre kunne udbyde, eller som måske er for kompliceret til at være noget, som de skal tage. Og skat.dk er jo ikke verdens letteste hjemmeside. Slet ikke, når man skal sidde i kø for at komme ind på den. Men der er rigtig mange ting, som man i hvert fald kunne gøre bedre, som man kunne lære af andre, både uden for Europa, men også uden for Danmark i Europa. Morten Dahlin vil også gerne have nogle mere simple skatteregler. Først og fremmest så skal vi have nogle mere simple skatteregler. Grunden til, at det er så svært, det er, fordi de er hulens svære at forstå, selv for folk, som egentlig har god forstand på økonomi og tal. Så første skridt er at lave et mere simpelt skattesystem, så bliver det lettere at forstå. Noget af det andet, man kunne gøre, det var at kigge på nogle af alle de dokumentationskrav, vi møder vores virksomheder og iværksættere med. Der kunne måske fjerne nogle af dem, fordi jeg er sikker på, at de ikke alle sammen er bidende nødvendige. Daniel Fabricius har altså en masse forslag til, hvordan man kan gøre livet lettere som iværksætter. Blandt andet kunne man lette selskabsskatten for nystartede virksomheder. Man kan lette skatten lette selskabsskatten eksempelvis de 2 første år for nystartede virksomheder. Iværksætter Ungdom er med i en europæisk forening, der hedder Jeune, og en af vores medlemmer, han er en tidligere minister for SMV-virksomheder i Rumænien, og han gjorde det, at de 2 første år, der lettede de selskabsskatten for virksomheder og brugte det til opsparing. Og det gav 5 gange så mange virksomheder på allerede de 2 første år. Morten Dahlin er helt enig i, at skatter og afgifter skal sættes ned. Tvivl om, hvis vi skal være et konkurrencedygtigt samfund, hvis vi skal have flere unge som gamle iværksættere til at starte nye virksomheder, så skal det samlede skatteafgiftstryk sættes ned på virksomhederne, så de får mere økonomisk råderum til at investere i deres produkter, til at ansætte nye medarbejdere, til at udvikle sig. Så ingen tvivl, skatter og afgifter, de skal sænkes. Også det er Daniel Fabricius enig i. Der skal skabes dynamikker, som er incitamentbærende, siger han. Skaber nogle dynamikker, der er incitamentbærende, frem for nogle dynamikker, der hedder, at du har en kapitalbeskatning på 43% over 40-50.000, hvor man i Schweiz har en kapitalbeskatning på 0. Så der er helt sikkert nogle dynamikker og nogle afgifter og nogle skatter, man kunne ændre og gøre mere optimalt, og fyre halvdelen af skat vil nok heller ikke gøre noget.